Rios strømaskine. Det her, det er en maskine, 1350 kg, 36 hestes Kubota under hjelmen, og kræfter til at komme op og ned ad en bakke. Ja, velkommen til det sidste skud på stammen. En Rio strømaskine. Der er sket nogle opdateringer siden sidst. Det vi har gjort, det er, at vi har puttet en Kubota motor i, som er en rigtig god motor. Så sådan ud. Hvor der er lagt vægt på enkelte inspektionspunkter. Vi har batteriet her. Af med den. Så er der fin adgang. Hvis man engang skulle have et ladeapparat på, så er det nemt. Dieselpåfyldning er her. Vi kan tænde og slukke for strømmen til batteriet her. Vi kan komme til køleren. Forholdsvis nem og simpel. Vi kan komme til luftfilteret. Vi kan komme til en sikring til vores forvarmeanlæg. Vi kan komme til dieselpumpen. Vi kan komme, når vi tager den skærm af, kan vi komme ind til dieselfilter og hovedfilter og forfilteret. Indunder her, der har vi hydraulikfilter, og i den anden side har vi tilsvarende hydraulikfilter. For at kontrollere oliestanden, så tager vi og åbner op her. Vi har vores sikringer her, og vi har vores oliekontrol der. Hvis vi ser på smørnæbler, så er der forholdsvis få med smørnæbler. Der er 2 i hver cylinder, der er knækket, og så er det det. Det er noget man smører. Cylinderne smører man cirka hver halvår, og knækket cirka hver 3 måneder. Selvfølgelig afhængig af hvor meget man kører. Skulle køleren stoppe til, så er den også nem at komme til. Køleren er der udstyret med et fornet, og det betyder, at det er kun støvet, vi skal tjekke for i køleren, som kan lukke køleren. Og åbne den. Ser vi på betjeningen af strømaskinen, så er det nye ved selve strømaskinen her, at den skal kunne strø rundballer. Den her maskine skal strø igennem gitterluer, og til det formål, der har vi sådan, at vi dirigerer simpelthen bruger hvilken tud vi har lyst til, og afspærrer de andre. Upti, sådan ud. Maskinen her er udstyret med en 36 hestes Kubota. Der er 3 kubikmeter i beholderen, og som sagt beregnet til rundballehalm. Både langstrået og det kortstråede. Det langstrået har den fordel med den maskine her, det er, at den gør strøelsen bedre. Det vil sige, at den får en bedre sugeevne. Og det forventer vi os en hel del af. Mit bud er, at strøevnen fordobles cirkus med, når vi putter halm eller får halmen kørt igennem den maskine. Ja, kastelængden lige på den her, den ligger cirka 3 til 5 meter, afhængig af hvilken strøelse det er.